Fondene er jo noget, vi alle sammen kender, og så alligevel så er der mange, der måske ikke sådan helt ved betydningen af fondene for Danmark. Fondene bidrager via deres donationer, meget betydelige donationer, til både forskning, til kulturlivet og til sociale formål. Så derfor synes vi fra PFC's side af, at det er væsentligt, at vi sætter fokus på den rigtig store samfundsøkonomiske værdi, som fondene tilfører. Jeg ser fondenes rolle i samfundet som katalysatorer, der skal forstærke og accelerere de positive processer, vi har i samfundet, med henblik på at skabe innovation, velstand og velfærd. Altså, vi har valgt i Danmark at give nogle skattefordele, også historisk, til at lave fonde, mod at man uddeler til almen velgørende ting. Og det kan jo være med alt fra at støtte kulturliv til at støtte forskning og udvikling, og det gør fondene i stor stil, og derfor spiller de en helt central rolle i det danske samfund. Der er jo rigtig mange fonde i Danmark, men de er lavet under gamle skatteregler. Og de skatteregler, vi har i dag, der gælder i dag, de gør, at der ikke kommer nye fonde. Og det er jo synd og ærgerligt, og derfor er en af mine vigtigste opgaver på fondsområdet som skatteminister, det er, hvordan kan vi få flere erhvervsdrivende fonde, samtidig med, at vi har gode vilkår for dem, der er der.